Starten er gået her til fjerde løb. Der kæmpes hårdt om føringen. To digteskov sendte hurtigt midt i banen. Også fem Dreamgirl åbner op. Men det er to digteskov sendte, der tager til den udvendige pres af fem Dreamgirl hen imod første sving uden sko. Derefter ender banen nummer 1, Daisy Hill, men der blev åbnet reelt op her fra 2 og 5 hen imod svinget. Digte Skov under stenhårdt pres af nummer 5, äh, Dreamgirl. Dreamgirl vil gerne til front, der kommer det her efter en rigtig skarp åbning, plads til Daisy Hill på løbets fjerdeplads nummer 9, Danielle D.D., derefter som femte nummer 4, Dorikan Lund. Nu går Digte Skovsendt ud og overtager på ny efter en åbning, der hedder 10-4, første 500 meter. To Digte Skovsendt ud og overtager tæten for fem Dream Girl 1, Daisy Hill sætter sig ud i anden udvendt i 9, Danielle D.D., derefter ender banden 4, Dorikan Lund. Nu kører Flem Jensen fremad, og det her det blev godt nok vedløb efter en 10-4 åbning. Er treårige hopper her virkelig ud og vil bruge deres kræfter? Indvendigt tog Dikte Skov sendt under pres af et Daisy Hill. Mads v. Nielsen funderer på at slippe nu her med favoritten. Gør det til nummer et, Daisy Hill. Et Daisy Hill overtager tæten. Igen går Mads v. Nielsen ud for at vil overtage, så der sker måske bytter nummer to. De nærmer sig de første tusind, der er afviklet efter 13,02. Dikte Skov sendte igen i front. Kan det virkelig bære hele vejen rundt Daisy Hill i ryg? Udvendig i 9, Daniel D.D. derefter efterfølger i anden. udvendig i 8, Diana Østervang. Men nu begynder de at lukke blod bagefter, bagved, i og med at de har været ude i den her hårde åbning. I fronten favoritten to Dikte Skov sendte. Udvendt nummer 9, Daniel D.D. I ryggen 1, Daisy Hill. Anden udvendig, i outsideren 8, Diana Østervang. Indvendt 4, Dorikan Lund. Foran den sidder 5, Dream Girl i tredje udvendig i C, 11 Delicious Laser. Bag ved den nummer 10 Donna på i inderbanen. Derefter har vi sendt nummer 3 Daniela Gardenia. Men det er fortsat forbi stallene to Digte og Mads Sved Nielsen. Den var ude i en ordentlig sejlads og sin kriterium gik fantastisk der. Den har på udvendig side nummer 9 Danielle D.D. Derefter inderbanen 1 Daisy Hill og de er på vej ned mod de sidste 500 meter. Dem tager vi hul på to digteskov, 9, Daniel D.D. i inderbanen et days i hele de næste. Så følger i inderbanen nummer 5 øh, øh, Dreamgirl, der kommer til nu. 3 af 8, Diana Østervang. 4 Dorikan Lund sidder godt til. Galop for 11, Delicious Laser. Men det er to digteskov, sendte nu angriber Dreamgirl i tredje spor. Bag den Dorikan Lund, der er nogen, der har kræfter i behold. Dreamgirl blandt andet, der speeder godt. Det er to digte 9, Daniel D.D. går helt op. To digte 9, Daniel D.D. i sporene. Der kommer altså også nummer 5, Dreamgirl. 9 Daniel DD, helt frem til 2 Digte Skovsende. Det er nummer 9 Daniel DD, der vinder Dansk Havlsløb 2018, kort foran 2 Digte Skovsende. Derefter nummer 5 Dreamgirl. Girl, 4 Dorikan Lund og 3 eh, Daniel.